For nogle år tilbage, der blev jeg pludselig ramt af nogle synsproblemer, der blandt andet gjorde, at jeg måtte sygemelde mig fra mit arbejde, fordi jeg ikke kunne orientere mig på en computerskærm. Jeg kunne simpelthen kun læse et halvt ord ad gangen. Mit syn var indsnævret, og jeg oplevede decideret tunnelsyn. Jeg kunne ikke se bilerne på den anden side af vejen, så jeg måtte selvfølgelig stoppe med at køre bil. Og det så mildest talt ret sort ud, altså det er ret skræmmende, når ens syn det ændrer sig så drastisk så hurtigt. Jeg gik selvfølgelig til øjenlæge, der fortalte mig, at mine øjne de var sunde og raske, men det havde jeg svært ved at tro på. Så jeg tog videre til Skyby sygehus på deres øjenafdeling, hvor de tjekkede mig grundigt i en 4 timers tid. Og de kunne også kun vurdere, at mine øjne de var sunde og raske, så det var meget mærkeligt. Så var jeg forbi en neurologisk afdeling, der var heller ikke nogen fund. Så på det her tidspunkt, der var jeg mildest talt modløs. Min optiker, som har været utrolig hjælpsom og tålmodig under hele det her forløb, anbefalede mig så at kontakte Julie, som skulle være rigtig, rigtig dygtig inden for synstræning. Og jeg må indrømme, at jeg var en smule skeptisk, fordi jeg synes, det lød lidt som noget alternativ behandling. Men jeg ringede til hende og forklarede mine symptomer uden store forventninger, og til min kæmpe overraskelse, så var Julie faktisk den første, der sagde, det du beskriver der, det lyder som noget, der hedder crowding. Og jeg bare, det var da utroligt. Altså hun er den første, der har sat ord på nogle af de symptomer, som jeg har oplevet. Og en hurtig Google-søgning bekræftede selvfølgelig, at hun havde ret i det, hun sagde. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at gå videre med Julia og se, hvad hun kan. Så jeg gik videre til en forundersøgelse, og jeg blev enormt positivt overrasket. Altså det her, det var overhovedet ikke alternativ behandling. Hendes klinik, den mindede mig rigtig meget om det, jeg havde set hos øjenlægen. Bare lidt mere rolig og behagelig, og hendes undersøgelse var grundig, videnskabelig og enormt struktureret. Julie, hun testede sig helt konkret frem til mine problematikker og endte med at lave et skræddersyet forløb, som kunne træne nogle af de her udfordringer, jeg har med mit syn. Og træningen, den var hård. Altså Julie beskriver det selv som at starte i fitness, og det synes jeg er en meget rigtig måde at beskrive det på. Julies program, det trænede mit syn lige præcis der, hvor det var svagest, og det er enormt hårdt. Det var fysisk krævende for øjnene, det var hårdt for hovedet, men det var enormt tilfredsstillende, fordi det virkede. Øvelserne, de var simple og til at forholde sig til, de var meningsfulde. Jeg kunne lave dem derhjemme, jeg kunne lave dem på mit kontor. Og Julie, hun var hele tiden god til at instruere, besvare spørgsmål og justere forløbet, så det hele tiden gik med min udvikling. Det her forløb med Julie, det har gjort en kæmpe forskel for mig. I dag kan jeg arbejde meget længere foran computer. Jeg kan læse bøger igen. Det kunne jeg slet ikke se ordene ordentligt før. Jeg ser bedre, end jeg har gjort i årevis, og mit hoved og mine øjne er ikke på konstant overarbejde. Altså, det er virkelig befriende. Og så har jeg lært at gøre ting, som jeg overhovedet ikke vidste, at man kunne synsmæssigt. Der er rigtig mange øvelser, som er enormt svære at forklare og forstå, men lige så snart, at hjernen den knækker det, og øjnene pludselig kan noget, man ikke var klar over, at de kunne, det er en super fed følelse. For mig det har været en kæmpe game changer at komme i forløb med Julia. Så der er rigtig meget, man bare vender sig til over tid, og måske glemmer, at ting ikke er helt, som de skal være. Og nogle gange skal der bare en professionel til at ligesom genopfriske for en, hvordan virkeligheden den rent faktisk ser ud. Så hvis du ligesom mig oplever problemer med dit syn, koncentrationsbesvær, har fokusproblemer, eller bare en følelse af, at dine øjne de simpelthen ikke er helt som de skal, så vil jeg slet ikke være bange for at ringe til Julie. Hun har gjort en kæmpe forskel for mig. Altså det ville jeg virkelig ikke have været foruden.